sammen. Det er Benjamin her. I dag skal vi spille GTA 5 online. Og hvis der ikke kan høre mig, så er det fordi, at det er rigtig sent om natten. Eller ikke sent om natten. Bare rigtig sent lige nu. Og folk er vist allerede på vej til at gå i seng. Men på grund af, at jeg kan lægge meget ud lige for tiden. Jeg har ikke sådan rigtig lægget noget ud. Så tænkte jeg, at jeg vil gå efter en popcorn-system med at lægge noget GTA 5 online. Så det gør jeg. Men indtil det bliver morgen eller noget, måske næste video, så skal jeg prøve at lave den fra morgenskolen af. Så jeg håber det er godt nok. Det er bare fordi jeg lige har rykket rundt på mit værelse, hvor gulvtæpper og alt sådan noget, så skulle jeg. Og når der kommer gulvtæpper, så skal man jo selvfølgelig lige rykke rundt på alt det lort, man har herinde. Det kan ikke bare være sådan helt like. Det er bedre, fuck det. Det står sådan, det gør sig sammen. Men det bliver bedre. Nu skal jeg bare finde ud af kameravinkler og sådan noget. Men det kommer man til. En ting ad gangen, som man jo siger. Det er en man siger. Fuck det. Og ja. Så vi skal egentlig bare få rundt, lave lidt forskellige ting. Måske hvis vi får lyst til deathmatch, alt sådan noget. Og hvis der er nogen derude, som spiller GTA 5 også. Og nu vil jeg ikke sige, at det gør I alle sammen. Det kan være, at der ikke er nogen, der har det endnu. Så. Og hvis jeg ikke kan høre mig, så kan jeg godt forstå det, for jeg snakker rigtig lavt. Så. Ja. Yeah. Ui. Og jeg er kun lige level 20 lige nu. Det er lang tid siden, jeg har delt en video, og det er lang tid siden, jeg har spillet GTA online. Bare GTA. Men det er dejligt at komme tilbage til det gamle. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har savnet mig. Og jeg synes ikke, der skal være så sådan meget med seertallene og sådan noget derinde på mine videoer. Det er det, jeg gør. Det er lidt en udfordring, kan man sige. Og så vil jeg prøve en ting. For hvis der er nogen af jer, der godt kan lide GTA online, og hvis jeg kunne love, som jeg kunne gøre det bedre med optagelser, men I så gerne vil have mere, og hvis I vil, så kunne I like på videoen, fordi jeg så ved, at I vil have mere. Og hvis I ikke gider like, så kunne I også bare skrive nogle kommentarer om, og sige, at I gerne vil have mere og alt sådan noget. Men hvis I vil være rigtig søde, så tryk på den like-button, eller hvad man kalder den, og gør mig glad. Jeg vil da gerne gøre mig glad, ikke? Alle vil gøre mig glad. Jeg er Benjamin. Hvem vil ikke gøre mig glad? Så. Og jeg har tænkt mig at prøve at lave en intro. Jeg prøver. Jeg vil prøve. Jeg er i gang med den. Jeg er i gang med at redigere alt sådan noget i den. Så jeg vil prøve, som jeg kunne lave sådan en. Og lige nu kan jeg se, at vi ikke laver en fucking skid, mand. Nå. Jeg ved, hvad vi skal lave. Goddammit. Nej, jeg skal ikke der. Tak. Og jeg ved godt, at det ikke er lige så godt som alle de andre kanaler, der ligger i GTA 5 ud. Især online. Jeg ved godt, at det ikke er det samme, ligesom Call of Duty. Jeg er ikke engang udsat det ordentligt. Alt sådan nogen, bare danskere og sådan noget. Så ved jeg godt, at det her ikke lige er den bedste kvalitet og den bedste kameravinkel eller sådan noget. Men jeg har fået at vide, at jeg skal spare op til sommerferien og alt sådan noget. Så når man lever, hvad man har. Men jeg vil prøve så meget som muligt, så jeg kan få flere redskaber og udstyr med ind hjem fra sommerferien, hvis jeg kan få fat i alt sådan noget. Så jeg vil prøve, så jeg kan få mere sådan noget hjem, og måske få en holder eller noget, så jeg kunne komme. Lige nu bruger jeg bare nogle af mine kasser, hvor jeg har noget af mit legetøj i, eller Lego og sådan lidt af hver.
bare for at holde den. Og jeg synes ikke engang, det er særlig godt. Det var meget, meget bedre med det sidste opstilling, men det er lidt svært at gøre det nu, fordi mit bord er hen ved siden af min seng. Og den er lige ved siden af radiator, så det er lidt svært at trække den ned. Jeg aner virkelig ikke, hvad det er, vi skal lave. Hvad er det? Stjælbil? Fuck, man, jeg tror. Og jeg har fået et... det kan jeg ja. Jeg aner fucking, hvad jeg skal lave. Au, min fucking kugler. Eller bolde. Hvad end man kan kalde den. Au. Og der røg den bil. Fuck. Jeg vil love jer, at næste gang jeg laver en video, ikke, så bliver den meget, meget bedre. Og jeg tror, jeg går efter 5 likes, fordi jeg plejer aldrig at få så mange likes på mine videoer. Der er mange, der ser den, men der er ikke nogen, der liker den. Men hvis vi kan få 5 likes på den her video, så vil jeg blive rigtig glad. Og sådan noget. Jeg vil bare gerne have en video, jeg lige kan være sådan lidt, jeg kan kigge tilbage på og så tænke, fuck mand, det var gode tider. Men det gør jeg sikkert ikke. Jeg ender bare ved at være sådan en røvhul, og så bare bærer jeg om noget, og så gør jeg ikke noget. Tager noget, men ikke giver tilbage. Det kan jeg ikke lide. Jeg har det altid sådan, at hvis jeg skal have noget, så skal jeg også give tilbage. Ligesom når min papbror, ligesom når jeg er besøgt med min papbror, han begynder det hele og begynder at slå på mig, ikke? Så tænker jeg altid sådan, han slår på mig lige mere, og så skal jeg da eddermame også give ham tilbage. Jeg tager ikke bare. Jeg får, og så giver jeg. Ja. Det er sådan, det hænger sammen. I hvert fald i min verden. Jeg ved ikke hvorfor. Hvor er det kedeligt der. Oh yeah. Oh yeah. Jeg holder øje med jer. Hvad vi gør? Vi gør det ikke. Vi tager telefonen fra. Gå ned til den her. Ikke? Jeg håber, jeg kan se noget. Håber jeg virkelig. Hvad? Begge to går i stå. Fuck. Man har fede biler, mand. Hvis det er... Og hvis I ikke kan høre, hvad der sker i spillet, så ved jeg godt hvorfor. Det er fordi, jeg kan sætte den så højt op. Hvis jeg husker ikke, så er kun 4%, eller den er kun op på 4 herinde i lyd. Så... Man vil jo helst ikke sætte den for højt op og bare have et helt fest herinde. Bare for at man skal lave en video. Og det er så sent. Og ja. Ja. Jeg aner fucking ikke, hvad jeg skal lave. Jeg tror nok, det her bliver en af de kedeligste videoer, jeg nogensinde har lavet. Også hvis der er nogen derude, der følger med i mine videoer. Derude. Altså, ja, derude. Hvis der er nogen, der følger med i mine videoer derude. Og hvis der er nogen, der er sådan se, så må jeg gerne skrive det. Fordi så ved jeg, at det er ikke bare sådan nogle folk, der bare lige kommer forbi og så siger, der er en video, jeg vil se, og så, så går I. Det ville være dig, hvis der var nogen af jer, der blev ved med at se her. Ja. Og jeg ved godt, at jeg er mærkelig lige nu, og forlanger en hel del, og spørger jeg om en mærkelig ting, og jeg kan bare lave noget i spillet. Men jeg vil bare lige have lidt ting på ren, siden jeg har været væk i så lang tid. Fuck. Men jeg vil så bare, så er det. Ignorer dem for. Der er aldrig nogen, der vil have mig. Hvorfor er der aldrig nogen, der vil have mig? En trist gris på jagt efter mad. Bitch. Stay down. Get on the floor. Ja. Oh yeah. Piggy. Okay, ja.
Det er det mindste, jeg kan finde på lige nu. Fordi jeg er i online, ikke? Jeg har det ikke så godt med at miste så mange fucking penge, når jeg bliver dræbt. Det kan jeg eddermame ikke lide. Så jeg holder mig altid ude i siden, og hvis jeg får øje på nogen, og vi sagtens skal blive venner og sådan noget, så kan jeg sagtens finde på at tage med ham, og så begynde at gå kriminalitet. Ja. Det er bare ikke så sjovt at være sådan helt vildt meget ene mand imod alt muligt folk. Meget meget sjovt at have et hold, en marker, en følgesven, en høje hånd. Ja. Altså nogen, jeg ved, der er måske nogen derude, der ved, hvad jeg mener. Nogen. Ja. Løb, gris, løb. Løb så den døde pæk i jord. Hop over den pige. Og sagde hop. Fuck, prøv du på. Ups. Nej, det her er ikke godt. Det er ikke godt. Det her er i... Holy fuck, man. Jeg har optaget i 11 minutter. Ja, 11 minutter. Og jeg har ikke lavet en skid. Ved du hvad? Jeg tror faktisk, at vi slutter af her. Og jeg lover i næste episode, så bliver det lidt sjovere, så der var lidt flere ting. Vi racer, vi skyder, vi hygger os, vi springer, vi eksploderer ting, skyder nogle flere ting. Så jeg vil se jer. Jeg vil sige farvel til jer nu. Så farvel alle sammen. Og jeg vil se jer i den næste episode. Bye bye. Tak fordi I så med i den her GTA 5 video. Og ja, jeg vil håbe, at vi kunne komme op på mindst 5 likes. Jeg er jo en af de små YouTubere, så jeg spørger jo ikke så stort. Men hvis I kunne komme med flere likes, så vil jeg blive rigtig glad. Helt enig i. Og så vil der komme mere. Så. Ja, og jeg vil så sige tak fordi I så med i den her GTA 5 video. Online. Så. Og hvis I også kunne abonnere. Og like på den igen. Jeg nævner den. Og alt sådan noget. Og hvis I synes, der er noget, der skal laves om, eller hvis I har noget udstyr til mig, jeg kunne spare op til, så skriv det i kommentarerne. Så, nu vil jeg sige farvel. Hej hej.